Åh, sker der? Altså, det er så koldt, at min Victor, den er gået fra 30 cm til 10 cm. Ja, og velkommen til den her video. I dag, Chakali Adama, afsnit 4. Tusind tak for modtagelsen. Det går sindssygt med det her, Chakali Adama. I dag, så har vi selvbestemt. Ria Sandberg ved. Der er ikke så meget. Husk. Husk at like og subscribe. Ellers så får I en trykker, der rykker. Er det rigtigt? Spænd. Spænd? Spænd. Skal jeg slå? Kom, kom så her. Kom her, ja. Ja, lad os køre, Vejler ikke sjov, vel? Jeg er lidt nervøs. Det er fucking Brea Sandberg. Mig og Shufel hans video og sådan, da jeg var lille, han lavede den der. Skal du have en, mand? Skal du have en på næven? Kom! Fronter du? Fronter du? Men hvad er det, Brian? Han er en sød fyr. Han er en sød, rar fyr, tror jeg. Jeg har kun været sammen med ham i 2 minutter, men jeg tror, han er gringo. Jeg tror, han er rigtig en dejlig fætter. Du ved, far mave. Han siger, han træner. Jeg tror ikke, han træner. Det tror jeg. Altså, Brian, jeg laver sjov med dig. Undskyld. Skal vi komme afsted, Brian? Kør. Jeg har jo ikke kørekort, jo. Jeg tror ikke, vi bliver stoppet på et tid. Jamen, Brian, tak fordi du ville med. Det var sgu så lidt. Du vidste ikke, hvem jeg var med? Du glemte Red Bull og hans... Nej, det er lidt meget. Der er pant på. Skal du have panten? Det skal du da, mig. Hvorfor skal jeg? Det er 2 kroner, du bare smider væk. Det er sgu da lige meget, Brian. Okay. Jeg har masser af flus. Der er nok en, der tager den. Kig rundt over det hende. Brian, har du kørekort egentlig? Ja, jeg har kørt på talt. Har du det? Ja. Også til scooter? Jeg ved jeg sgu ikke, engang. Jeg har til alle... Jeg kan køre sådan en lastvogn med hængerne. Kan du det? Ja. Respekt, mand. Jeg fik helt lortet i... Ingen, da jeg var ung knæk. I militæret. I militæret. Og stilet tøj på jo. Det er CP Company. Nå, kender du det godt? Ja, men det er mit yndlingsmærke. Ja, det er fedt mærke. Det er et rigtig fedt mærke. Det er Stone Islands lillebror. Det plejer jeg også. Det sagde jeg også. Hvordan er det at sidde i fikset? Jamen, det kommer an på, hvor du sidder hen. Og hvem du er. Fordi jeg sad jo næsten et år inde på politikgården. Der kan vi køre forbi, skal jeg vise dig lige ja. Var det er i hvert fald det er ikke for børn. Det var hårdt. Det var rigtig hårdt. Hvordan var det hårdt? Jamen, du snakker ikke med nogen. Du låst inde på en meget lille celle hele tiden. 24-7, der kommer altid 2 betjente til dig, nogle gange 3, og de er meget arrogante. Og det er så et hårdt fængsel, for, hvor de virkelig skulle straffe de hårdeste af de hårde. Ikke? Hvad synes du egentlig om politiet? Jamen, jeg har ikke den dag, jeg har ikke noget... dårligt med politiet, fordi jeg nu har været ude i miljøet i snart 9 år. Så de hilser faktisk forhåbentlig med nogen. Jeg har ikke blevet stoppet en eneste gang, siden at jeg var ude i miljøet. Ligesom, jeg gik i sådan et exit-program for ligesom at sige, at jeg gider ikke mere. Og så blev jeg trukket ud af deres register. Okay. Det er det, sådan et exit-program det kan. Det er at trække dig ud af det kriminelle register eller bander og rockerne som et register. Ikke? Var det svært at sige fuck det hele og vende ryggen til det der miljø? Var det svært? Ja, det er jo altid svært, du ved, at sige forældre, når man har brugt så meget tid på, ikke? Men jeg havde ikke nogen options. Jeg blev smidt ud dengang for mange år siden af banditterstuen. Og så var der ikke så meget raffel op, så gad jeg ikke mere, fordi der havde jeg ligesom været så mange år miljøet og skiftet klub, så jeg tænkte, jeg må simpelthen være for dum til at være det miljø der. Jeg har jo tit tænkt over, eller da jeg var yngre, så tænkte jeg at starte min egen klub, faktisk. Hvad skal den hedde? Den skulle hedde Chakalerne. Oh. Og det var, og vi skulle ikke køre... Hvad er regelsættet, må jeg høre? Ja, man skal ikke køre på motorcykel, man skal køre på matebike. Hvad er det? Det er sådan en elcykel. Og så skulle man have, i stedet for at have en gøb, så skulle man have sunchop i hånden, i venstre hånd. Og så i højre hånd, så skulle man have peberspray. Nå, jeg troede, du ville sige durum. Nej, det er ikke en durum. Nej, bro. Men Brian, er det, jeg synes faktisk, du ligner ikke en dunske. Jeg synes, du ligner en serber eller sådan noget. Nej, du ligner en serber. En serber? Ja, sådan noget en strabogar, slotgo. Ja, pære dansk, men. Min mor og far, de er danskere. Ja. Det er vikinggener, du kan se. Jeg synes faktisk, du ligner en viking. Det synes jeg faktisk. Ja. En flot viking. Men taget i betragtning af, hvor virkelig gammel du er, Brian. Ja. Så synes jeg... Hvor gammel er du? Jeg er 22. Kæft, din knægt. Jeg er en lille knægt. Hvis jeg husker, da jeg var 22, så var det i går. Hvordan var det at være 22? Da du var på min alder, var du så anderledes end mig? Kunne vi godt have været venner dengang? Ja, der var jeg i fuld gang den med at sælge narko. For fuldt hud, det var det, jeg synes, der var rigtig fedt jo. Og det var rigtig stor, rigtig, rigtig dumt. Så brugte jeg noget over af mit liv på det, synes jeg var god til det. Ja. Indtil jeg blev 24.
Så kom hele rejseholdet og hentede mig, og vi havde anholdt mig sammen med 4 andre, og så var vi ikke så smarte. Og så fik jeg også 7 års fængsel i sådan nogen alder, og det er bare fuldstændig spildt af livet, ikke? Der er også et liv i fængsel, skal du regne med. Ja. Altså, når man er derinde, så tilpasser man sig, og synes, det er fedt. Ja, selvfølgelig. Men det er jo ikke, når jeg selv ser tilbage, så skulle jeg nok gå til højre stedet på venstre. Det snærer meget nu? Ja. Eller det har sneet? Det har sneet i dag, men... Kan du godt lide sne? Til næsen? Nej, jeg hader sne. Nej, slet ikke til næsen. Slet ikke til næsen? Det er mange år siden, jeg har prøvet det. Okay, det var for varmt. Brian, min numse, den brænder, mand! Ja, så skulle jeg ned. Jeg har sat på sig. Er du sindssyg, mand? Den brænder næsten lige så meget, efter jeg har spist indisk. Jeg satte den på 6. Det er også vildt, mand. Skal vi lige til venstre lige om det her år, så skal vi lige over forbi en rigtig rockerborg. Hvorfor er det, du gerne vil ind på den rockerborg? Fordi det er banditter, habitter, der kan gøre alt, hvad de vil. Det er Danmarks største bande. Det er politiet, det. Og så kommer Christiansborg. Det synes jeg. Og skat. Og skat. Åh, her. Fuck skat. Der er 3. Hold kæft, mand. I 3 varianter. Nej, jeg synes bare, at den er, nu fordi jeg bor så tæt på, så kører jeg rigtig, rigtig tit den vej her, ikke? Og så sidder jeg bare og tænker over alle de ting, de lover og siger. Og der er bare, altså, når de skal bruge en stemme, så siger de jo, så vil de gøre hvad som helst. Jeg synes, Pia Kjærsgaard, hun er ret køn, synes jeg faktisk. Hun er køn? Jeg synes, hun er en køn dag. Ej, det er hun sat med godt, det synes jeg. Nej. Jeg synes bare, hendes personlighed gør hende grim. Men udseendemæssigt, så kunne jeg godt snikke hende. Så kunne jeg hende godt. Det står for dig. Prøv at se, hvor flot det er. De er forbygget i borgen. De er korrupt helt lort, Brian. Ja, det. Banditter i habiter, kalder jeg dem. Hvem stemte du på? Var du ude med det, eller er du sådan, nej, det gider jeg ikke at svare på? Nej, det gider jeg sgu ikke svare på. Ej, hvorfor er det? Også min madre og min far derhjemme, de siger, det er op til mig selv. Det er jo det eneste, man er efterhånden kan her i det her digitaliserede verden. Det er også, at jeg have, hvem jeg stemmer på i fred. Så kan jeg gå ind, og så kan de lukke ned, og så kan de kraftigt ikke overvåge mig der, og så kan jeg sætte en kryds der. Og så kan jeg, om jeg så sætter det på en eller anden fuldstændig vanvittig politiker, så kan jeg gøre det uden at nogen, der ved det. Ellers så ved de næsten alt andet. De ved, om jeg køber et bolse i 7-Eleven på MobilePay. De ved fandme alt, men de ringer og spørger om alt. Hvordan var det egentlig? Du er meget offentlig kendt, Brian, eller du har i hvert fald været, og du er det stadig jo. Ja. Hvordan er det? Kan du mærke, at folk de ligesom... Er folk bange for dig? Altså, jeg har altid sagt, at jeg er kendt og berygtet. Så jeg kan altid, selv bestemme lidt, og hvis ikke jeg gider snakke med folk, så kan jeg bare gå og se det sur ud, så kontakter de mig ikke. Men med årene synes jeg, for jeg kunne aldrig drømme om at være svin eller ikke hilse på nogen. Og hvis folk spørger mig selv billedet, så siger jeg ja med det samme, ikke? Fordi man skal sgu ikke... Jeg er også forfatter, jeg skal også leve lidt af de bøger, jeg skriver, ikke? Så man kan jo ikke andre være sådan en arrogant sagsen, vel? Men jeg synes folk kan være til at godt imod dem. Det har taget mange år og komme tilbage her til samfundet og blive taget godt imod, ikke? Fordi det er klart, dengang, hvor man var en hardcore biker, der var folk rigtig bange. Ja, altså, det siger sig selv, når man kommer kørende med 5 biler bag sig og med unge mennesker i, og kommer ind i stedet, så frygter folk jo. Altså, det men er også men bare magt. Fordi man er rocker, så kan man jo godt være sød. Jo, men altså, man er også bare nødt til i visse situationer at have folk med, ikke? Der er jo bandekrig her, og krige hele tiden jo. De blusser op og slukker hele tiden, ikke? Så det var jeg jo også i. Jo. Det ved alle, hvad jeg blev skudt efter 3 gange. Så det er da klart, når sådan en krig kører, og jeg så dukker op et sted og blev skudt efter 3 gange, hvad tror du så her på Danmark, tænker jeg, så vil de bare ud derfra, ikke? Altså. Tror du, jeg kunne være en syg mafiaboss? Du skal træne armene lidt. Jamen, hvis jeg er mafiaboss, så behøver jeg sgu da ikke at være stor, så er folk til at være stor. Jamen, det tager lang tid at komme derover. Du kan ikke blive der som 22-årig. Det kan jeg sgu da godt. Nej, det kan man ikke. Jeg har sgu da... Det er ligesom en fodboldspiller. Mine fætre, de adlyder mig altid. Hvor mange har du? 2. Skal jeg holde for fodgængerne? Ja, det bliver man nok nødt til, ja. Jeg skal ikke have en forsæt, hvor jeg... Der står Brian Sandberg og kører gravid kvinde over. Med? Chakalen. Den rødhårede chakal. Skal du have rødt skær, jo? Du siger rødhåret. Hvad er det, du snakker om? Ja, det er jo. Jeg har rødt skær, ja. Men jeg er sgu ikke ginger, mand. Så er du rødhåret, hvad? Jeg siger jo tit, at rødhåret... Så er du rødhåret perker. Har du hørt om den der med ham, den rødhårede nigger? Nej. Alle folk i gamle dage sagde, og så vi taget med et eller andet, så sagde de... Hvem har du købt dagens her politiet? Så sagde de... Er en rødhåret nigger på Christiania? Prøv at se, som politiet kan. Brian, man må ikke sige det der. Man må ikke sige det endnu. Nej, det ved jeg godt, men det gjorde vi i gamle dage. Jeg siger sgu, at det passer mig.
det men Brian, der er mange, der gik faktisk med rødhåret. Jeg siger jo tit, at rødhåret det er en uddøende art, jo. Det, og jeg synes, at jeg plejer at sige, hun var meget pæn af en rødhåret pige at være. Er det ikke tjavligt at sige sådan? Jo, det er lidt nedværende. Det er racistisk. Det er racistisk. Det er racistisk. Men det er bare, jeg føler sådan der, rødhåret, de er meget søde, men de er meget grimme. Ja, de fleste er måske... De fleste er ikke særlig køn. De skulle lippe sådan af. Ja. Men de... nu skal jeg jo aldrig, skal man ikke... Hvad så? Han skal lige, han kan tjukkes, kom lige. Ja, det er godt, mand. Ja, kom lige et sekund. Jeg bliver syg. Han er YouTube-stjerne. Hvad er du, Abi? Hvad er du, Rassen? Yes, Anas. Hvor så pakker han op, jo? Ja, vi kører rundt i bil, interview. Vi ses af onsdag. Abi, Aja. Er Brian shishko, eller er han trænet? Brian, han er shishko, træner. Hvad er det? Shishko træner. Vi ses onsdag. Vi ses. Pas på selv. Han er kun ikke sådan, Abi. Hvad siger, Abi? Skal vi tage på stripklub, eller er det for tidligt, Brian? Det er nok lidt præcis, men jeg går ikke på sådan noget. Går du ikke på stripper? Nej, det gør jeg sgu ikke. Ej, du sagde til mig, da kameraerne var slukket, at vi... Hold nu op, Brian. Jeg er en gift mand. Er du det? Er du gift? Nej, jeg er forlovet, men jeg er family man. Jeg er hjemme efter klokken 5 hver dag. Er du sådan en fredag aften, så sidder du derhjemme og drikker kaffe og spiser morgenboller? Nej, jeg drikker ikke kaffe om aftenen, men jeg er i hvert fald altid med min forlovet og noget familie i weekenderne. Så okay, jeg har en lille ting, jeg gør ved siden af, det er, at spille poker. Er det rigtigt? Jeg kan godt lide at spille poker en fredag aften eller lørdag aften. Skal vi ikke have en pokeraften med dig så? Jo, det kan vi selv. Altså, jeg er jo meget, meget dygtig. Jeg spillede det der på Y8. Det er sådan en hjemmeside, der spillede jeg det. Det er sådan noget børnepoker. Nå. Men nu spiller jeg... Vi spiller om sujuk. Vi spiller ikke om penge, vi spiller om sujuk. Jeg spillede til Danmarksmesterskaberne her i sidste måned. Er det rigtigt? Jeg blev faktisk nummer 40 ud af flere tusind. Nummer 40? Ja. Det er sgu da ikke godt at blive nummer 40. Jo, vi kan have det penge. 25 lapper. Jeg blev nummer 40 ud af nummer 50. Jo, men det er ikke vildt hver gang, jo. Hvor meget vandt du så? 25 lapper. Hold nu kæft! Det er rigtigt. Men der var en million til nummer 1, jo, så det var lidt irriterende, når man gik derfra. Ja, selvfølgelig. Ja, det kan jeg godt lide på. Det... Jeg ved det ikke. Jeg føler ikke så meget for poker. Jeg er mere til strip-poker. Det kan jeg godt lide. Men det gider jeg ikke at lave med dig, Brian. Nej, det kan jeg godt. Du er en flot fyr, men jeg er til damer. Du må finde nogle penge. Der er dine venner. Ja, der er politiet, mand. Fuck lige her, mand. Så du skal opføre dig ordentligt over politiet. Jamen, som jeg sagde til dig, det er Danmarks største bande. Du ved godt, hvis der var rødt her, de havde sat blink på, så der blev grønt for dem. Det er sådan, de er. De er korrupte. Det må de også gerne. 13-12, mand. Det kan være, de var efter. 4-0 til Palle. Nej, det må man ikke sige. Jeg har siddet fængsel med ham. Med Palle Sørensen? Ja. Han er jo Danmarks længst siddende i fængsel, ikke? Hvordan var han, mand? Jamen, han var meget stille og roligt. Palle Sørensen? Ja, en fra mine tidligere klub, han sad med ham mange år. Han kom rigtig tæt på ham. Okay. Så lå han en dag inde på sin celle. Gik han forbi ham, så lå han sådan her. Så gik han tilbage og siger, hvad fanden laver du? Jeg træner, så. Og det er en sand historie. Okay. Hvad vil du helst have? Flæskesteg eller en dyrum? Eller hvad? Eller en dyrum. Altså, en durumrulle. Altså durum. Dyrum. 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 Du skal rulle. Jamen her i Danmark siger vi durumrulle. Må jeg bede med nummer 39? Ja. Uden dressing. Det er nemmere at sige nummer. Du må bede om sådan en rullegabab der. Hvis du står i Superbrugsen en søndag morgen, der kommer en fyr hen til dig. Han har blåt hår. Han er meget spinkel. Han slår dig i røven. Så vil du tage hans... Så vil du tage din knytnæve, og så vil du hakke ham af. Korrekt. Jeg har ikke flere, tror jeg. Hvad har du flere? Nej. Hvorfor snakker du så mærkeligt? Hvad mener du? Jamen det er, der er mange T'er og Z'er og... Altså, du... Hvad mener du med at snakke mærkeligt? Er du ikke født i Danmark? Og vi var, hvad så? Så snakker du dansk, mand. Hvad er det, du mener? Hvorfor skal du være racist? Det er jo ikke racist. Du taler jo. Altså, du er ganske vel dansker. Du er født opvokset her. Du ved da ikke, om jeg er dansker. Jeg kunne lige så godt være fra Kongo eller sådan noget. Du ligner en normal dansker, mand. Ja, jeg er ikke en normal dansker. En kartoffeldansker, mand. Jeg er ikke en patata. Mm. Er du ikke det? Nej, mand. Du er halal? Ja, halal. Halal? Halal, halal. Halal. Hvad skal du have? Det er jeg føler sådan der, ja. Der er ikke nogen, der kan røre mig, når jeg går sammen med dig, forstår du? Ja, det er det. Det er det. Er du egentlig stor, eller er det bare din jakke, der er stor? Hvor mand. Hvor er det kæmpe, mand. Hvad tænker du? Hvordan kan man være 56 år, og så være så body? Ingen svaler. Brian betaler. Er det rigtigt, Brian? Altid. Se. Stol på det.
Ben er masser af penge. Masser af penge. Jeg er forfatter for helvede. Men han er forfatter. Du ved, du har H.C. Andersen i det danske forfattersystem. Og så har du Brian Sandberg lige under. Ja, lige præcis. Det er sådan, det er. Hans Christian og B.S. Hans Christian Andersen. And Brian. Brian. B.S. B.S. Nej, vi har ikke B.S. Ja, vi har B.S. Christiansen. Den titel har han. Ja. Men har du ikke sådan et forfatternavn eller noget? Hedder du bare Brian Sandberg? Ja, Brian Sandberg. Mig overvejer også at udgive en bog eller sådan noget der. Hvad vil du skrive? Jeg ved det ikke. Måske sådan, hvordan man bliver en rigtig chakal. Hvad skal det hedde så? Sådan bliver du en chakal. Becoming a circle. Er det? Fik du det der Red Bull? Ja. Nå, for helvede Brian, hvad? Du skal huske dit Red Bull jo. Når man går sammen med Brian, vi går sådan der med to kæmpe jakker. Jeg er ikke stor, men Brian er stor i virkeligheden. Mig og Line Beyer er stor, forstår du? Hvor står jakken her nu? Tag jakken her? Ja. Du er fandme ikke bredere over skulderen i Silla med vognen. Du har set min arm. Jeg ser. Mathias, hold lige jakken her. Kig de her arm. Synes du? Jeg kan næsten holde rundt. Ej, Brian, lad nu være, mand. Det er tæt på, jo. Men det er også fordi, jeg har jakke på. Du skal se det rigtigt, jo. Fuck det der, Brim. Hvor skal du disse mig, mand? Nej, det er godt. Det er ikke meningen. Vi skal være gode i landet. Kom så. Hvad er det bedste område i København, synes du, Brian? Jeg synes, det er Hellerup. Hellerup? Ja. Hvorfor Hellerup? For jeg boede derude i 2 år i Tuborghavn. Under min tid med en vis herr Steinbacher. Oh, Steinbacher, det er rigtigt, ja, mand. Ja. Det er rigtigt. Du var bodyguard for Stein? Jeg var bodyguard for Stein, ja. Hvad er der egentlig blevet ham? Han er jo smuttet til Sverige, tror jeg. Nå? Men han nåede at lave en milliard. Snakker du med ham? Jeg havde, nej, desværre. Jeg havde hans, han havde sådan sorte American Express med unlimited kreditbog. Det havde jeg nogle gange, når vi var i Frankrig. Sådan, der kendte de mig Mr. Barker og Sir og alt muligt. Jeg siger, jeg kunne købe hvad som helst med det kort. Det er ubegrænset kredit. Det er sindssygt. Den der respekt med penge, det har jeg aldrig set. Men han var sindssygt, ham der. Steinbacher? Det var en rigtig svindler. Han kunne alt. Altså, han kunne virkelig... Han fik alle til at tro på det. Altså. Hvordan var han egentlig? Han var sindssygt intelligent. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Hvor er de der penge nu, Brian? Giv lige et chip. Han kunne godt være med sådan noget her. Han kunne godt være med sådan noget her. For han er mange. Han er en kæmpe kamion, ham der. Han er sindssygt. Han er en chakal. Ja. Han er en hyæne. Han er alt. Han kan spille alt. Men Brian, hvor har han gemt sine penge, var det? Han er, hvor mange penge var det, han gemt? Ja, han der er 200 millioner, de ikke har fundet. Wow. Kan vi ikke prøve at finde dem eller et eller andet, Brian? Du må sgu da vide dem, at du var hans bodyguard, mand. Jeg ved ikke skide, mand. Så havde jeg kraftet at hente dem. Det var sindssygt, mand. Nej, vi skal sgu da ikke have været til venstre, Brian. Jo, vi skal da ind på mærken. Nej, vi skal... Nå, vil du ind? Nej, skal du ikke ind i drive-by? Jo, men så er det vi her. Vi skal da her. Nej, jeg bor her, mand. Brian, min far er opvokset her. Så vil du køre rundt og vende rundt. Her kan du lige køre. Nej, Brian. Se, nu har jeg ret. Nu siger du. Nu kommer jeg til at sige, hvad sagde jeg? Og så siger du. Nej, du havde ret, Brian. Ja, selvfølgelig havde jeg ret. Måske. For helvede. Det altså, der var et... Jeg var opdraget. Kig, Brian. Vi gør bare noget lovligt. Jeg er sammen med dig. Det betyder, de siger ikke en fucking skid. Fuck, der kommer ind. Hvad for en? Brian, men du må ikke gøre mig så nervøs, men jeg har det hele i munden. Det der var ballade, hva'? Tænk, at jeg er på McDonald's drive-in med Brian Sandberg. Kvinder med hår og arme, synes du ikke, det er ulækkert? Åh, det hører ingen sted. Det gør det ikke. Nej. I min kultur, så skal man barbere sig under armene, også mændene. Det er renligt. Nej, det skal mænd sgu ikke gøre. Nu må du dog op, mand. Jo, det er renligt, Brian. Nej, stop. Det er rigtigt. En mand skal sgu have hår under armene. Nej. Og jo, han skal da. Nej. Du skal barbere dig, for det er mere rent. Du er dansk, mand. Ja, jeg kurder. Okay, det er halv. Halal. Okay, men skål. Så skal du kun have hår under den ene arm. Også dernede, så er det halv. Ja. Så bliver du kendt ned i byen. Hvor da jeg skulle barbere mig i numsehullet, ikke Brian? Jeg siger dig, det er en akavet stilling. Du går ned på hook. Er det rigtigt? Det er en virkelig. Har du aldrig prøvet det? Nej. Jeg vil gerne prøve sådan en Brazilian wax. Skal vi lige google over to? Det kan vi lige gøre over. Er du snart færdig med at ryge, mand? Du er lige så tynd som den cigaret, det er jo, mand. Hvad er det, du siger? Du er lige så tynd som cigaretten. Du er lige så tyk som... Nej. Det er, jeg har skiftet min vaskebræt ud med en tørretumler. Er det derfor? Ja. Har du lavet mange banats egentlig? Det vil jeg have. Ingen kommentar. Har du lavet mange banats? Er du syg, der er varmt det her? Hvad fanden er du? Har du ikke lukket den, mand? Skal jeg lukke den? Hvor har du ikke noget... Ej, kæft, mand. Har du ødelagt dine bukser, Brian?
Hvad fanden laver du, mand? Nu tror folk, jeg har pisse i bukserne, mand. Tosse, mand. Ej, nej, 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 nej. Du holder selv. Jeg har lige spildt kaffe med Brian Sandberg, og jeg har ikke fået en trykker derude. Det får du ikke ud. Svæv, du må ikke slå mig, Brian. Hvad fanden skal jeg gøre, Brian? Du skal da sige, du ikke har lukket den. Det er sgu da ikke min skyld, mand. Hvordan skal jeg lukke? Hvordan lukker man? Kig her. Du skal sgu da sætte ned, så folk kan se, den er åben. Skal jeg smide den ud nu? Nej, du skal smide, hvis du skal smide ud, så skal jeg smide ud af din egen bukser. Så er vi lige. Skal jeg hælde kaffe ud af min egen bukser, fordi jeg har spildt bukser på din? Ja, så er vi kvit. Det hedder hævn. Og så skal du gøre det på mig jo. Nej, det kan jeg ikke køre. Hvordan skal jeg køre, Brian? Du gider jo heller ikke at holde den her en halv time, vel? Kør for helvede. Du er kraftværende kælling, mand. Det er jo sindssygt. Det er, jeg værende en kælling? Du har flere krav. Brian, er du egentlig en Brian? Jeg er en dansker. Jamen, er du en Brian? Nej, jeg er Brian. Er du en Brian? Ved du ikke, hvad en Brian er? Jeg kræfter med, ved du hvad? Der er lavet en bog om at hedde Brian. En Brian, det er sådan en. Ved du hvad? Skal du have en på smasken, mand? Altså, så kan det godt være, at jeg var en gamle dag, men det gider jeg ikke mere. Brian, det er fucking varmt, men jeg føler ikke, at jeg lander. Hvad fanden der sker? Det er det ikke varmt? Jo, men der må ikke, der må være aircondition, han ikke er sat til. Der, mand. Det er derfor. Jeg havde jeg tænkte også bare, hvad fanden er der så varmt for, mand? Og jeg sad med to varme kaffe også, og du har spildt kaffe over mig. Nej. Der er så mange ting, jeg synes, der er i 2022, der er så mærkeligt. Altså. Feminister, kvinders rettigheder, vinterbadning, alt det der. Altså, kvinder må godt have rettet, det har jeg ikke noget. Ja, men bare ikke så mange. Men der sker mange mærke. Jeg synes, at der, altså, det er som om alt det til, at der er en han, hun, hende, den, der er kun to biologiske køn. Der er kun to køn. Og det skal man, der slår jeg hårdt ned. Altså, hvad anser du dig selv som? Jeg anser mig selv som en ko. Hold nu kæft med dig, mand. Så skal man bare gå videre. Det skal ignoreres. Det kan tease ihjel. Det er tåbeligt noget. Det er fucking skridt. Jeg gik i gang i klasse med en, hun havde rødt hår. Og så farver hun sit hår lyserødt, hun har hår under armene, hun var vegetar. Hvorfor er man vegetar, Brian? Nej, det har jeg ikke noget imod, faktisk. Ja, det har jeg. Hvis man læser om det, Hvis man læser om det, så er det, så veganer, de lever, altså, der sker noget med deres krop. Det gør der bare. Jeg var ude at køre med en kørelærer, Daniel kørelærer. Det skulle ud til ham. Han sagde, at jeg kørte dårlig bil. Det gør du også. Du hakker hele tiden. Hvad er det, du mener? Det er ikke behageligt. Det skal være flydende. Når man har en med bilen, så skal man tænke på, at de har det godt. Synes du ikke? Har du det godt nu, Brian? Nej, jeg er nærmest køresyge. Jeg har spillet kaffe og alt muligt, men det sker. Så du synes, helt ærligt, synes du ikke, at det kører godt? Jeg sidder i fængsel for mange år for vinteren. Sådan. Det var bedre. Ej, det er lort, Brian. Mit hår, det ser fucking dårligt ud, jo. Så sæt det over det der krøltop der. Sådan. Ja, det gider ikke noget. Ej, der ser det godt ud. Ja, det er godt. Psycho. Det ligner sådan lidt... Synes du ikke, jeg ligner en? Vil du være bange for mig? Nej, jeg tror, at nogle andre skulle være bange for dig. Jeg vil ikke være bange for dig. Hvorfor? Nej, fordi jeg kan se den øjne, du er en god dreng. Jeg er ikke en god dreng, Brian. Jeg er en bad boy. Er du en bad boy? Ja. Ah. Jo, jeg er. Ah. Jeg er en bad boy. Det var overraskende mig, Brian. Jeg synes, du er en hyggelig fætter, det synes jeg. Du kan godt køre rundt med mig nogle timer eller noget. Altså, uden kamera kunne jeg da sagtens også tage i solarecenteret med dig eller et eller andet. Hvad tænkte du egentlig, Brian, da jeg skrev til dig? Tænkte du? Jeg aner ikke, jeg sagde bare sådan. Du anede jo ikke, hvem jeg var. Hvad tænkte du? Jeg sendte det til min søn. Så hvem er ham der? Det gør jeg næsten alt, hvis det er unge mennesker. Jeg der er sgu ikke helt med på bilen. Men det kommer, du skal nok komme frem, så kan man jo grine af det, ikke? Jeg har lavet noget med, som er kommet frem for mange år siden. Lad os håbe. Ikke på grund af vej, men... Så siger man, hvad siger man så? Så siger man, inshallah. Det betyder, hvis Gud ved det. Inshallah. Hvis du er heldig, hedder det på dansk. Ikke heldig, der findes ikke held. Alt er tilrettelagt. Hvis du er heldig, så kan der være nogen, der gider klo på dig. Jeg tror, der er mange, der er trætte af mig, Brian. Det tror jeg faktisk. De synes, jeg snakker mærkeligt og sådan noget. Og jamen, så må du på et tidspunkt lære at tale dansk. Jamen, kan du ikke lære mig at snakke dansk? Du siger, du er så god til dansk. Jo, det kan jeg sagtens. Så giv mig et dansk udtryk. Så skal jeg gætte, hvad det betyder. Du kender ikke alle ordene, hvad? Nej, altså et dansk udtryk, sådan danser op af åen eller et eller andet. Ej, det kan jeg sgu ikke. Er du meget i fisketøjet, Brian? Ja. Er du ikke bange for de der trampetøser? Hvad er det? Trampetøser.
Det er de der... Det er sådan nogle piger, der går i fucking grimme jakker, og så drikker de Red Bull hele tiden. Det er en trampertøs. Ej, jeg er sgu rigtig bange. Åh, oh, der! Ej, Brim! Du kører forkert igen. Nu kører du ned. Du kan jo bilen lidt køre bil. Det er jo du skal jo lytte til, hvad man siger. Brim, kan du ikke lade være med at sige, at jeg ikke kan køre bil? Nu kommer du helt vejen. Jeg kører godt jeg bil. Jeg har aldrig kørt det. Bare lidt til her. Så blink. Skal jeg blink? Jeg blinker ikke så tit. Så den måde, du kører på, så tror jeg, folk de fjerner sig alligevel lidt. Og jeg kører ind forkert vej, faktisk. Ja, det gør du også. Jeg er meget, meget sur i trafikken, faktisk. Hvis der er nogen, der laver en fejl, så går jeg amok. Og jeg laver aldrig selv en fejl. Jeg har kørt med dig en time, og du har lavet 15 fejl. Du kører kun herover, fordi der er så mange pladser, der, så ved du ikke, jeg rammer nogen. Præcis. Jeg har aldrig været ude og jeg har været ude, jeg har lavet 4 afsnit af Chakal i Arma. Det er ham her, der disser min kørsel mest. Og ved du hvad, det er faktisk ham, jeg har kørt bedst med. Og det er helt korrekt. Brian, vinterbader du egentlig? Ja, ja. Hver dag herude. Herude? Ja, gør alle. Vinterbader du her? Ja, ja. Skal vi gøre det? Hvis du hopper ind først, så kommer jeg bagefter. Jeg tror ikke på, det tørre. Hold nu kæft, man. Det er dig, der skal gøre det først. Nej, du gør det først, så kommer jeg. Vi laver sten, saks, papir. Sten, saks, papir. For at gøre det hurtigere, så gør vi bare sten og saks. Okay. 1, 2, 3. Nu. Det var ærgerligt. Gør det lige først, Brian. Ærlig, nej, du gør det først. Så kommer jeg. Jeg tror ikke, jeg siger, hvor du tørrer det. Lov mig, du gør det. Selvfølgelig. Så giv mig dit ord. Du får mit ord på det. Lov mig, du hopper i bagefter. Jeg hopper, men du gør det først, for jeg tror ikke på, at du tørrer. Det er koldt jo. Ja, selvfølgelig er det koldt, men jeg fryser med jakke, bro. Det er jo viking jo. Vi hopper da bare i. Ingen problemer. Tørrer du? Jeg er ikke bange for noget, men du lov mig, du gør det. Jeg lover dig. Kom, lad os gå over til Stine. Min jakke den går fra 30 cm til 2 cm. Brian er ens tissemand. Bliver den ikke lille? Jeg kommer lige efter dig. Du skal også tage din jakke af, så. Jamen, jeg kan da godt tage det, hvis du ikke skruer på mig. Maja går ikke med underbukser. Jeg kan komme med lange underbukser af. Og du, Brian, du hopper ikke bagefter. Ja, jeg svarer, du kommer godt. Jeg kommer lige efter. Jeg skal bare se, om du tør, men det ligner, du tør jo. Du siger, jeg ikke er body. Må prøve at se. Ned med dem, lad os se. Så kan du på mig noget nede. Så kommer jeg lige. Du skubber efter. Ikke? Ah, nej, jeg skubber ikke. Jeg lover dig ikke, Joffer. Det tør jeg ikke, jo. Jeg stopper gerne. Husk at like og subscribe. Jeg gør det her for jeres far. Kommer du i eller hvad? Du skal op på mig! Du begynder til tøjet af, Brim! Begynder til tøjet af! Jeg tager det, du. Hvis du hopper ikke, så gør jeg det. Vi ses. Hvor dumt tror du, jeg er, mand? Hvad mener du, Brian? Du skal også forbi! Du skal også forbi, Brian! Ha' det godt. Forbi, Brian! Hvor dumt tror du, jeg er, mand? Hopper der ikke i sådan et koldt vand? Hvad fuck mener du? Åh, Brian! Fucking Adam, man! Han siger til mig, at jeg skal forbi, man! Brian, du skal i nu! Så er det idiot! Husk at like og subscribe. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Fuck dig, Brian! Nej, jeg har ikke tid til at snakke. Det er mere klog, end andre mindre er klog. Husk at like og subscribe.